Er individet frit i det senmoderne samfund, eller er der strukturer i samfundet, der holder magt over os? Et bud på svaret på det her spørgsmål kan du få fra den tyske sociolog Hartmut Rosa. Hvad det er, kan du se i denne her video. Alright, så er vi kommet til Hartmut Rosa, og vi har nu krydset over til den anden side af dem, der er meget kritiske over for senmoderniteten, og i hvert fald aktørens rolle i senmoderniteten, som mener, at det er strukturerne, der er styrende over individet, og individet faktisk slet ikke er så frisat i senmoderniteten, som nogen som Giddens vil have dig til at tro. Det er vigtigt at sige om Hartmut Rosa, at når vi taler om ham, så er han også fra den her tyske tradition, der generelt ikke er så, der er lidt mere skeptisk over for individets muligheder i det hele taget, og han er ikke bare den tyske, men også mere konkret, så kommer han fra den her, samfundskritiske Frankfurter skole. Hvad betyder det? Jamen, der var jo, det er jo inden for samfundsvidenskaben, så har man den her Frankfurter skole, som er nogen, som helt tilbage fra 1920'erne sætter sig ned og kigger på Karl Marx' værker, altså opfinderen af socialisme, og tænker, at okay, der er meget stof at hente, der er meget inspiration at hente derfra, men hele Marx' tese byggede på, at lige om lidt, så kommer der altså den her revolution, hvor arbejderne går på gaden og overtager produktionsmidlerne og driver staten frem på et kollektiv basis, hvad ved jeg. Det er jo ligesom ikke sket. Det er sket i Sovjetunionen med fatale konsekvenser, hvad ved jeg, men det var heller ikke et industrialiseret samfund, men det som Marx talte om, det var det her industrialiserede landet, og det er ligesom aldrig sket. Så hele den her tanke med Frankfurterskolen, som eksisterer den dag i dag, er, at der var nogen, der satte sig sammen og prøvede at, genopfinde socialismen, altså hvor man tog nogle af det her Marx's doktriner fra. Men det, der står tilbage, det er en kritisk blik på kapitalismen, den har man stadigvæk, og alt det arvegods, som de har fået fra Marx, så det der står tydeligst frem, er et begreb, der hedder fremmedgørelse. Fremmedgørelse. Hvad er det fremmedgørelse er? Jamen, det vil sige, allerede i Marx' så kunne jeg jo se, at du havde den her arbejder, der stod ved et samlebånd og lavede whatever, et eller andet produkt, som var ham så fremmedt. Han vidste dårligt nok, hvad den skulle blive til sidst, hvad det er fabrikken lavede, for det var slet ikke noget, han bekymrede sig om. Han lavede en lille dimsedut, og det lavede han dagen lang, hvis han var så heldig overhovedet at have jobbet. Så han var fremmed over for det her produkt, som han fremstillede til at leve af, som endte til kunder, han ikke kendte, og hvad ved jeg. Og hvis det er det, der er omdrejningspunkt for ens liv, at man skal gå ud og tjene til dagen og vejen, ved at lave et eller andet, der er fuldkommen fremmed for en, som man ikke havde nogen som helst tilknytning til, så vil det sige, at vi levede i en verden, der var sådan på ingen måde varm og tryg og følelsesladet, men det hele var sådan et derude, der var sådan fremmed for en. Og det er også den tanke, som den kritiske skole bygger videre på, og også hvis vi ser i dansk sammenhæng, så nogle partier som Enhedslisten og nogle af partier, som var med til at stifte Enhedslisten i sin tid i slutningen af 80'erne, var nogen, der tog det her, nogen der hed Venstresocialisterne. Det var nogen, som havde det her fremmedgørelsestanke, som meget, meget tæt på kroppen. Det var noget, som det gik meget op i. Og det er i den grad det, som Hartmut Rosa også beskæftiger sig med. Så i næste video, så vil vi prøve at kigge sådan lidt nærmere på både det her struktur og aktør, men også at kigge på hans teori. Men nu vil jeg jo godt lige sætte det i sammenhæng. Hvad er den her kritiske skole, og hvad er det for en baggrund, Hartmut Rosa har, når han udtaler sig om det her? Så det vil sige, nøglen her,
det var, når det her fra Frankfurter skole, det er sådan en postmarxistisk skole, der er kritisk over for kapitalismen, og navnligt tager det her fremmedgørelse til sig, som vi også om lidt kan se er noget, Hartmut Rosa i den grad beskæftiger sig med.